Jeg vil gerne give dig nogle gode råd til, hvordan du kommer godt fra start i dit nye lederjob. Og det drejer sig om de første 100 dage. For at hjælpe dig godt i gang i dit nye lederjob, så har jeg lavet tre leveregler. Og den første, det er at lave en grundig plan. En klar plan. Det næste, det er så at eksekvere den. Og det tredje, det er at bevare den nødvendige fleksibilitet, hvis du skal afvige fra den. Det er vigtigt at lave en klar plan, fordi det hjælper dig til at bevare overblikket. Det vil sige, at du ikke forvirrer dig selv, og dermed forvirrer du heller ikke andre. Det er nok ikke muligt for dig at tilfredsstille alles ønsker, men du skal være helt klar på, hvilke succeskriterier du skal opfylde. For at komme videre, skal du lave et mentalt brud med dit tidligere job og din tidligere rolle. Det er afgørende, at du ser dig selv i et nyt lys, og dermed vasker tavlen ren. Din nye virksomhed og dine nye kolleger er ikke interesseret i at høre om dig i fortiden. Det er fremtiden, det gælder. Så du skal træne dig i at kigge på, hvad du fremadrettet kan gøre for bedst muligt at trives og for andre til at trives. Du skal respektere kulturen det nye sted, du kommer hen. Der kan være tale om en 100-årig historie, og du er kun med på en del af rejsen. Så vis åbenhed, vis rummelighed og lad være med at pege fingre. Du skal være klar over, at du ikke har noget fodfæste i starten. Du har ikke nogen autoritet. Og det kunne jo være, at dine erfaringer ikke bare lige kan overføres. Du skal accelerere din læring. Og det gør du ved at lytte til de signaler, som din krop og din hjerne sender dig. Du skal stille spørgsmål, og du skal få svar på de ting, som skaber usikkerhed. Det betyder, at du reducerer usikkerhed og skaber klarhed. Du skal være nysgerrig og stille spørgsmål. Det virker mærkeligt, hvis du efter 3 måneder kommer og stiller et spørgsmål, du lige så godt kunne have stillet i starten. Du skal udvælge nogle temaer, som er enkle og som er overskuelige. Hvis du begynder at forvirre dig selv ved at inddrage for mange problemstillinger, så forvirrer du også alle andre. Det kunne være vækst, det kunne være eksekvering, det kunne være strategi. Det er jo ikke de første 100 dage i sig selv, der er afgørende. Det, der er afgørende, det er de resultater, du skaber for virksomheden. Du skal kigge på, hvad der er organisationens mål, hvorfor du er tiltrådt, hvad der er de brændende platforme, og så skal du selvfølgelig levere på de udfordringer. Det er vigtigt at være realistisk, så du kan leve op til det, du lover. Der er en stor risiko for, at du kommer til at love for meget i starten. Der skal ikke være nogen overraskelser. Når først du har lovet at gøre noget, så skal du gøre det og kommunikere, at det er gjort. Når du kommunikerer med dine nye medarbejdere, så skal du sørge for 2 ting. Det ene, det er at kommunikere tydeligt. Og det andet, det er ikke at være konfliktsky. Vi har en tendens til gerne at ville please. De fleste af os er inderst inde lidt konfliktsky. Men hvis ikke du trænger igennem den usikkerhed, der måtte være, så kan de ikke forstå dig, så kan de ikke mærke dig. Det er vigtigt, at du er dig selv. Du er dit vigtigste redskab. Og du behøver ikke leve op til andres forventninger. Der er mange, som prøver at spille et spil som ledere. Det, du skal være klar over, det er, at du bliver gennemskuet. Du bliver nødt til at være ægte. Du bliver nødt til at give udtryk for dine holdninger. Det er dig selv, der skal træde i karakter. Og du skal være den bedste version af dig selv. Hvis du følger de gode råd, jeg her har givet dig, så er du faktisk sikker på at få succes. Og jeg skal være den første til at ønske dig held og lykke i dit nye job.